Morten, folk siger, jeg er kedelig, og ingen gider lege med mig. Ej, Tobias, de har så meget ret. Men inde i Roblox, der kan du være lige, hvem du vil være. Nu vil jeg fortælle dig om alt, der kan ske. Du kan få alt det, du peger på, så meget du kan se. Her er så roligt, jeg kan virkelig feel the peace. Men nu bliver jeg jagtet af den onde gurlige gris, ja. Spille Adopt Me eller spille roleplay. Bliver du lækker sulten, kan du spise en bed. Hvad gør jeg nu, når der er lava on the floor? Se et hoved med noget virkelig mærkeligt hår. Join mig nu på min private server. Join mig nu. Jeg kan se du tøver. Join mig nu på min private server. Join mig nu. Jeg kan se du tøver. Wow. Du kan gøre hvad du vil. Wow. I det her fede spil. Hvad vil du være? Baby eller bager? Wow. Du kan gøre hvad du vil. Ja, man kan ikke kede sig med crazy fun parkour. Se, der er en orm og en banan i et bur. Jeg har altid drømt om en dans med David, yeah. Er der et spil, hvor man kan vaske klamme tær? Join mig nu på min private server. Join mig nu. Jeg kan se du tøver. Wow. Du kan gøre hvad du vil. Wow. I det her fede spil. Hvad vil du være? Baby eller bager? Wow. Du kan gøre hvad du vil. Yeah. Hvordan kan det være, jeg stadig føler mig kedelig? Hvordan kan det være, at ingen gider at lege? Du skal bare have Robux i din bankbox. Så kan det være det ender med at du får venner. Robux i din bankbox. Kan du ikke få venner, køb dig et par ender. Robux i din bankbox. Du kan gøre hvad du vil. I det her fede spil. Hvad vil du være? Baby eller bager? Wow. Du kan gøre hvad du vil. Yeah.